denne uge er Gustav og James ude og forhøre sig om, hvordan universet og jorden blev til, da de gerne vil nå til bunds i, hvordan det hele blev skabt. De vil se nærmere på to af de mest kendte teorier, den naturvidenskabelige og den kristne. Gustav vil snakke med en fysiklærer fra Falkonærgårdens Gymnasie, og James har fået fat i en aftale med en sognepræst fra Flintholm Kirke. Kom med, og lad os blive overbevist. Jeg er nu taget ud på Falkonærgårdens Gymnasie for at snakke med fysiklærer Jimmy Andersen. Jeg vil stille ham nogle spørgsmål til, hvordan det hele er opstået, og jeg glæder mig helt meget. Jeg skal herind. Hvordan opstod universet, jorden og livet ud fra en naturvidenskabelig synsvinkel? Så nu holder jeg mig til at besvare det ud fra Big Bang-teorien. Og der regner vi med, at der skete en stor eksplosion i starten for ca. 13,7 milliarder år siden. Og det skabte en masse i starten stort set bare lys, elektromagnetisk stråling. Og efterhånden som det så blev kølet mere og mere universet og blev større og større, så begyndte der at blive skabt nogle elementarpartikler, nogle elektroner, nogle protoner. Og så gik der lidt mere tid, så blev det koldere, og så blev det til atomer. Først fik man kerner, men så blev det endnu koldere, og så kunne elektronerne hænge fast i kernerne, og så fik vi den atomer. Ja. Og endnu senere, da det blev endnu koldere, så kunne atomerne så sætte sig sammen og danne molekyler også, så er vi altså langt henne i skabelsesberetningen nu. Og så havde man skyer på det tidspunkt, der flød rundt i universet. Og de her skyer, de begynder så at trække sig sammen på grund af tyngdekraften. Og når de trækker sig sammen på grund af tyngdekraft, bliver der frigjort potentiel energi. Og det vil sige, at der bliver varmere og varmere, specielt ind mod centrum. Og hvis skyen er stor nok, og man får frigjort nok potentiel energi, så bliver den så varm, at man får dannet en sol derinde. Ja. Og det, der så går i gang, det er så ved de fusionsprocesserne, hvor brint går sammen med brint, den er helium, og så kan man få lavet tungere og tungere grundstoffer på den måde, mens solen den brænder. Og under de her fusionsprocesser, solen der lever jo i lang tid, eller soler, stjerner generelt lever jo i lang tid. Så der brænder man en hel masse, fusionerer en hel masse stof af og får lavet tungere og tungere grundstoffer. Man får faktisk lavet alle de grundstoffer, der går op til jern, der stopper det så. Der kan man ikke lave tungere grundstoffer. På det tidspunkt, der vil stjernerne typisk være ved at dø, så begynder de at kollapse, falde fra hinanden, eksplodere. Nogle af dem eksploderer i små eksplosioner, hvor de bare kaster lidt af sig. Så kan de blive sådan nogle små dværge, brune dværge, hvide dværge, og sådan en lille kernerest, der er tilbage. Mens andre, når de er rigtig tunge og starter som en stor sol, så kommer der en kæmpe eksplosion, når de slutter og dør, og det er det, der hedder en supernova. Det er stadigvæk meget vanskeligt at få skabt det første liv, der skal mutere og komme videre til os. Det er rigtig, rigtig svært, man har forsøgt det. Det er svært at få dannet det første liv ved et tilfælde. Nu har jeg så været inde og snakke med Jimmy Andersen, og jeg glæder mig rigtig meget til at fortælle James, hvad jeg har fundet af. I mellemtiden er James på vej hen til sognepræsten Annette. Jeg skal nu ind og tale med sognepræsten Annette. Ej, hvor glæder mig til at høre, hvad hun har at sige. Jeg er præst i Flintholm Kirke. Og jeg er præst på Frederiksberg Slot, Frederiksberg Slotskirke. Hvordan opstod universet, jorden og livet set fra en kristens øjne? Man kan sige, Big Bang taler meget om, hvordan skete det, ikke? Hvordan, og så kom der sådan, og så små larver og hvad der ellers sådan har været fortalt i den her fortælling om Big Bang, som er helt sikkert rigtig. Så kan man sige, at der er en anden fortælling i den bibelske, der hedder, jamen hvorfor skete det? Altså, hvorfor er jorden fyldt med så meget ondskab? Hvorfor er der så mange problemer? Hvorfor lever vi ikke i et paradisisk samfund hele tiden? Det er fordi, at vi selv som mennesker lader os friste til at gøre noget, og de skabninger, der er her, er også nogle frister. Og altså, at der ligesom, kan man sige, det er også et skabelse på et andet plan, der hedder, hvad er det, jeg skaber, når jeg er sammen med andre mennesker? Skaber jeg gode ting imellem os, eller skaber jeg ondskab ved at være, som jeg er? Så det er sådan en skabelse på flere planer, kan man også sige. Så vil jeg sige, med det der med, når du nævner Adam og Eva, den historie, den forstår man måske først rigtigt, når man har fundet den eneste ene. Nu er jeg jo gift med Annette, og da jeg fandt Annette, så forstod jeg den historie på en helt anden måde, fordi
så var det et eller andet med, nu fandt jeg et menneske, som jo på en eller anden måde altid havde været der. Det er jo historien om Adam og Eva. Da Adam ser Eva, så er det jo en, der på en eller anden måde altid har været der, fordi hun har jo altid været en del af ham. Og lige pludselig så ser han hende. Og det er historien om den eneste ene. Og er der nogen, der rigtig godt forstår den historie, så er det enker og enkemænd. Jeg har mange gange fået at vide, at folk, der har mistet deres ægtefælle, nu forstår vi, fordi nu har jeg har mistet min forlængelse. Vi taler også om min bedre halvdel. Det er sådan noget, folk, der har været gift i flere år, taler om. Ikke? Min bedre halvdel. Det er jo et meget smukt billede, men i virkeligheden så handler det der om at være et kød. Så derfor er historien om Adam og Eva sand. Men den er ikke nødvendigvis historisk sand. Det er jo også lige meget. Jeg er da ligeglad med, om de første 2 mennesker hed Adam og Eva og levede for 6.000 år siden. Hvad skal jeg bruge det til? Det jeg skal bruge til noget, det er, hvordan skal jeg forstå min kærlighed til Annette for eksempel, eller min kærlighed til min søn, eller menneskers kærlighed, som kommer hen til mig og gerne vil giftes med en anden. Ja, der er råd i de bibelske fortællinger, og det ved vi godt. Men det er med til at give en poetisk svung over ens liv, over den opfattelse, man har af tingene i tilværelsen. Hvor man kan sige, den meget kun videnskabelige holdning, det bliver meget firkantet for et troende menneske. Altså, man er jo ikke dum, fordi man tror på Gud. Man er lige så vidende og lige så oplyst som dem, som gerne vil. Jeg har bare ikke brug for bevisførelse for alting. Så. Efter nogle interessante samtaler mødes Gustav og James igen for at snakke om deres nye viden. James, hvad er du så med i dag? Jamen, jeg var henne hos præsten Annette, og der fandt jeg så ud af, at selv præster godt kan tro på sådan noget som Big Bang og Darwins teori, og at de ikke tager Bibelen så direkte, men mere budskaberne bag historien. Hvad med dig? Jamen, jeg var ude og snakke med fysikeren Jimmy fra Falkenbergs Gymnasie, og han sagde, at han var rimelig overbevist om, at det var Big Bang og Darwins teori, det var det rigtige svar. Han kunne selvfølgelig godt se, at der var nogle ting, som naturvidenskaben ikke rigtig kan forklare, så han var også sådan lidt i tvivl. Ja. Hvad tænker du så? Hvor tror du så, vi kommer fra? Jamen, jeg er stadig lidt i tvivl, jeg går stadig og tænker på det, men jeg har fået en bedre overbevisning. Altså, jeg tror godt på, at man kan både være religiøs og tro på den naturvidenskabelige teori. Så, ja. Det er godt. Tak for i dag, James. Tak for i dag. Det var hyggeligt.